Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med nogle grundpinde og nogle strømpepinde. Og jeg synes, det kan være lidt bøvlet at komme i gang, når man skal strikke på grundpinde eller strømpepinde. Selve opslagningen, når man skal styre, at det enten ikke bliver snoet på grundpinden, eller alle de her strømpepinde, de daller rundt, det synes jeg er lidt svært. Men det har jeg et godt fif til. Lad os prøve. Vi starter her med grundpinden. Og jeg laver nu en helt almindelig opslagning. Sætter lige en maske på. Og det fif, jeg vil vise, den metode, den er ens, uanset hvilken type opslagning du bruger. Om det er italiensk opslagning eller som her almindelig opslagning. Så nu fylder jeg rundpinden op med det antal masker, der står i min opskrift. Sådan her. Så har jeg rundpinden fyldt op med det antal masker, opskriften siger. Og så er det jo tit, at det er så svært at styre, om tingene de snor, når man begynder at skal samle omgangen og skal strikke. I mange garntyper der er det virkelig svært at se, om man får dem tvistet. Så jeg starter simpelthen med at strikke de to første pinde her frem og tilbage. I stedet for at starte med at strikke rundt. Så nu strikker jeg her. Hvis det var glat strik, jeg skulle strikke, så strikker jeg vrang tilbage. Hele pinden tilbage her. Så nu er jeg ved at nærme mig slutningen. Det vil sige, at jeg har strikket den første pind på vrangsiden. Så det er altså ikke strikket rundt endnu. Sådan der. Så kommer vi til nu anden pind. Og den er så, fordi vi strikker glatstrik, så strikker jeg ret i det her tilfælde. Og det her, det kunne også være dit rib, eller hvilket som helst maskebillede, dit mønster fortæller, du skal lave. Så er det samme metode, vi bruger. Så vi strikker simpelthen to pinde, inden vi begynder at lukke rundpinden sammen. Så det hænger altså ikke sammen endnu. Og så nærmer vi os slutningen af anden pind, som er her på retsiden. Sådan her. Og så har vi helt tydeligt nu et strikket stykke, så det er meget tydeligt at se, hvis det skulle ske at sno, inden vi får det samlet. Det er meget tydeligere, end når man kun har opslagningsmaskerne. Så nu er jeg klar til at samle den. Så jeg kan se her, jeg har udelukkende vrangmasker tydeligt at se herinde, når jeg nu skal strikke omgangen sammen. På den måde, så er jeg sikker på, at jeg ikke får noget snot, og jeg får en meget mere jævn strik på de første to omgange, ved at jeg har strikket frem og tilbage. Og så er vi klar til at samle omgangen. Hvis jeg skal strikke noget med striber eller mønster, så bytter jeg nogle gange de første to masker rundt. Her fortsætter vi bare lige over. Og sørger for at lukke godt til. Og så kører vi rundt. Og nu har vi tydelig syn for sagen, at der ikke er noget, der er snor. Det er meget nemmere at se. Og så kan vi fortsætte rundt i omgangen. Efter mønstret. Og nu er jeg på tredje pind.
så kommer jeg lige rundt her, hvor vi samlede omgangen. Og det kunne godt være en god idé at sætte sig en maskemarkør ved omgangens begyndelse. Og den kører jeg lige over her. Og så er vi nu på fjerde omgang. Og så har vi altså en god start. Og selvfølgelig har vi et lille gap her, fordi vi jo har strikket to pinde frem og tilbage. Men når vi alligevel skal hæfte vores ende, så syr jeg lige det her lille gap sammen, når jeg hæfter enden op, så man kan overhovedet ikke se, at man har lavet de der to første pinde frem og tilbage. Så det var på rundpinden. På strømpepindene har vi lidt samme funktion. På strømpepindene, der synes jeg også, det er svært, når jeg slår op og skal fordele det på fire pinde, og de hænger, og de er tunge. Det er enormt svært at styre, og man får trukket de der overgange imellem strømpepindene lange. Så nu laver jeg igen en almindelig opslagning. Og så slår jeg det antal masker op, der står i mønstret. Men jeg slår det op på én pind. Sådan her. Og så strikker jeg en vrangpind. Og igen, det kunne lige så godt være rib, eller hvad det er, mønstret siger. Så nu strikker jeg tilbage, men kun på den ene strømpepind. Altså jeg har kun maskerne på én pind indtil videre. Og det er det samme, når man strikker på strømpepinden, at man har nogle gange tendens til at få snoet den første omgang og få drejet de pinde. Her får vi en tydelig visning af maskerne, når vi har strikket to pinde først frem og tilbage. Så skal jeg starte med at strikke en fjerdedel af maskerne over. Jeg skal lige se, hvor mange vi har. 2, 4. Så nu strikker jeg en fjerdedel af maskerne over på den første pind her. Eller det er jo faktisk vores anden pind. Sådan der. Og så er jeg klar til at tage en strømpepind mere ind. For igen, nu har jeg noget, der er strikket. Så det er meget nemmere at sidde med de her masker, og jeg har ligesom en fin lukket kant her. For allerede her, hvor de hænger, hvis ikke jeg havde haft strikket de første pinde, så kunne strømpepindene nemt springe ud af maskerne her. Og på den måde får jeg nu alle fire strømpepinde ind. Sådan her. Og så kan jeg se vrangsiden her af maskerne. Så det nu ligger klar til at samle omgangen her. Så på tredje omgang, der får jeg lukket samlingen. Men jeg har igen et mere tydeligt billede, og jeg har nogle jævne omgange til at starte med, så jeg har en fin opslagningskant. Så nu samler jeg så omgangen her. Og så kører vi rundt i omgangen efter mønstret nu.
Så. Kommer vi rundt. Lige en pind mere. Men det her giver altså en nemmere opstart og en flottere maskebillede, når de to første pinde er strikket, inden vi begynder at samle omgangene. Her kommer vi til overgangen. Og det samme gælder så her. Der bliver, skal vi se om vi kan få lov at se på de her tykke pinde. Der bliver en lille åbning her, fordi de to første pinde jo ikke er samlet. Men dem hæfter vi sammen, når vi alligevel skal hæfte enden, så syr vi lige de to pinde op. Og så har vi altså en fin og jævn både opslagning, og de første pinde, de ser fint strikket ud. Vi har nogle, altså ingen overgang imellem pindene her, hvor vi har samlet strømpepindene. Så bare et lille fif til, hvordan du kommer godt i gang med dit strikketøj på strømpepinde og rundpinde. Og husk, hvis du har glæde af de ting, du ser på vores videoer, del dem rigtig gerne. Like vores YouTube-kanal, så du får alle videoerne serveret lige foran der, hvor du har lyst til at bruge dem. Rigtig god fornøjelse.